Freestyle modul 4. Folkekirkens formål med deres hjemmeside. Folkekirken har lige knap 4,5 millioner medlemmer, hvilket svarer til næsten 80% af Danmarks befolkning. For at de ligesom skal følge med tiden, så har de selvfølgelig lavet en hjemmeside, hvor man kan finde en masse svar på ofte stillede spørgsmål. Så hovedsageligt så vil jeg sige, at deres formål med hjemmesiden, det er ligesom at være informerende og være lidt tilgængelig for hele den danske befolkning. Såvel medlemmer som ikke medlemmer kan gå ind og læse på deres hjemmeside. Herovre i venstre side er der en menu, hvor man ligesom kan gå ind og læse om noget aktuelt, dagens ord, gudstjeneste osv. Hvis vi skal se lidt på, hvad folkekirken de selv mener, de har rolle i det danske samfund, så vil jeg nok mene, at vi skal kigge på folkekirkens arbejde. Herinde, der kan vi læse om, at de blandt andet har noget undervisning for konfirmander og minikonfirmander. Det er nok for den unge del af Danmark, og de har noget foredrag og studiekredse, kirkehøjskole med mere til den lidt mere ældre klasse i samfundet. Så har de noget socialt arbejde for mennesker, der har brug for støtte og omsorg, til dem, der har brug for det. Og de går også ind og interesserer for klima- og miljøarbejde. Jeg vil nok mene, at de selv mener, at deres formål er ligesom at komme ud til hele befolkningen og være med til at gøre Danmark til et godt sted at leve. Udover det, så har de herinde noget aktuelt nyheder, hvor man ligesom kan følge med i, hvad der ligesom sker rundt omkring i Danmark af ting inden for kirken. Så har vi også en menu, der hedder højtider og traditioner. Det er ikke alle, der ved, hvorfor vi holder jul, eller hvorfor der er noget, der hedder Hellige Tre Konger, så det kan man gå ind og læse om, hvilket jo også er meget relevant. Her i menuen, der kan vi så også læse lidt om tro og liv, og om at være kristen, skabelsen blandt andet, hvor vi kan læse, at Gud ligesom skabte jorden, men ifølge biologibøgerne, så er jorden jo skabt af Big Bang. Men de slutter så af med at sige, at den videnskabelige version vil forklare verden, og den kristne version vil ligesom fortolke verden, hvilket jeg synes er meget godt forklaret. Det giver en forståelse for folk, at man godt kan tro på kristendommen, samtidig med at man også tror på de biologiske grunde, kan man sige. Hvilket faktisk bringer mig videre til min næste opgave, hvor jeg har set en film, der hedder Voksendåb skal ikke. Jeg vil lige starte med at redegøre for dåben, hvilket slags ritual det er, og hvilken betydning dåben har i kristendommen. Dåben er jo en af de ritter, der er i centrum i den kristne tro. Dåben den tolkes som Jesus død og opstandelse, og at det, at man lægger sin gamle identitet bag sig og får et nyt liv igennem kirken. Det forstår man lidt bedre, når man tænker på, at man døbte voksne mennesker i gamle dage. I dag der døber vi jo spædbørn som et optagelsesritual til den kristne tro, hvor vi byder barnet velkommen. Og grunden til, at jeg ligesom blev bragt videre her til opgaven, det er jo fordi, jeg mener, at budskabet ligesom i den film her, det er ligesom at fortælle, at selvom man måske tror på Big Bang, så kan man stadigvæk godt være kristen. I det, at den videnskabelige version, som der står her, ligesom forklarer verden, og den kristne tro, den ligesom fortolker verden. Budskabet, det læner sig så op af formålet, i og med, at budskabet om, at man ligesom godt kan tro på Big Bang og være kristen samtidig, det ligesom går ud med det formål til de folk, der måske ikke er blevet døbt i sin tid, og ikke er medlem af folkekirken, de, ligesom vi ser her i filmen, godt kan melde sig ind nu, hvor de er blevet voksne, og ja, der ikke er noget galt i det. Efter at have set filmen, der synes jeg ligesom, at Dansk Folkekirke, de ligesom viser, at der er plads til alle i kirken, og at man nødvendigvis ikke behøver at tro mere end hvad nogen andre gør, eller hvordan man skal sige. Det får mig lidt til at tænke på lignelsen om den barmhjertige samaritaner, hvor Jesus bliver spurgt af en lovkyndig, hvad han skal gøre for at få det evige liv, hvor Jesus svarer, at han skal
elske sin Gud og elske sin næste. Og han fortæller så historien om den lemlæstede mand, hvor en præst, som er meget troende, går forbi uden at hjælpe manden, og en levit, som jo også er meget troende, en fra det jødiske folk, som også går forbi uden at hjælpe manden. Og den tredje person, der går forbi den lemlæstede mand, er en samaritaner, som jo ikke rigtig har nogen tilknytning til den kristne tro. Han hjælper så manden og giver ham vådt og tørt, og der spørger Jesus så den lovkyndige, hvem han mener den næste var af de tre, hvorefter at den lovkyndige svarer, at det var samaritaneren. Der svarer Jesus så, at han skal gøre lige sådan. Og det er også lidt det, jeg synes, at Folkekirken de ligesom siger med den film her, at ja, det handler ikke om at tro mest, men det handler måske bare om at være medlem af Folkekirken og følge traditionen og ja, behandle andre mennesker godt.